ikke endnu, vel? Jo. Gør du? Ja. Ja, så har vi nyhederne for i dag. Havet er skønt. Havet er skønt. Okay. Okay. Det er godt. Det er en tissemand. En ordentlig anaconda. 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 False. Det er sådan en. Ja, det går flækker, lige. Hvis der ja. Så flækker altså helt meget. Det er røven. Det kan man få. Det er jo fordi, det er sådan en bøssepik. Nej. Nej. Jeg er helt tvivl, hvad jeg skal sige nu, når du filmer jo. Så kommer vi til vejret. Ej, du zoomer. Nej, så kan jeg ikke hedder vejret. Ikke zoome sådan derud. Så kan jeg ikke høre. Skal jeg kan få den op. Vent lige. Oh, hun er helt flækket. Altså det er en regnjakke, så det er en kondom. Så skal man ligesom lukke den. Og så kører det bare. Jeg kan ikke komme op. Fanden med helt op. Jeg kan du skal starte det.